vores allerførste prøvedag på Avenue Q. Skal synge lidt og starte sådan nogle mærke materiale. Ja. Det bliver så vidunderligt. Jeg kan bare allerede mærke, at vi kommer til at møde så meget i det her fjollede univers. Jeg har solgt den til hele min familie, som at det er dukketeater for voksne. Det er ucensureret, ikke? Yeah, altså det der med sådan, nu går vi bare planken ud. Yndlingsbandord. Ej, er også dit, var? Jeg er ret glad for. Alt det, du gerne vil sige, men som du ikke kan, fordi at vi skal være gode mod hinanden, og det skal vi. Det er jo en sjov forestilling, hvilket betyder, at man hyrer sjove mennesker, og det betyder, at jeg får sjove kollegaer. Dolly! Ja, jeg ved det godt. Jeg er helt overrasket. Undskyld, mor og far.